præcis. Hvor de bor henne. Fuldstændig, ja. Men han er da ret til at optage. Han snakker med sig selv. Jeg snakker med mig selv, med mig selv. Det må han da gerne. Så er det bil. Nå, det var så ikke lige oplyst det bare. Og se hvor fuld han er med kameraet. Han ligger så over politik. Han ligger så over. Ja. Og prøv at se, det er proposition af politiet, at personen ikke kan stå på sin ben og forlange, at det er i sin egen hjem. Nej, du er ikke for 25 år. 0607. 060782. Ja, det er proposition af politiet. De kommer med, at det er personen, der ligger så i sin egen hjem. Og de vil forlange, at få suppernummer af ham. Du kan ikke huske sidst, vi bor hen. Ja, jeg vil godt huske. Så. Jeg bor på Gærsteskade. Nej. Hallo, han bor her, mand. Han er fin nok. Manden, han er fuld. Hvorfor lader ham ikke være? Fordi det er som han er. Jamen, Taigo, fortæl ham, de Ja, Hallo, fortæl det her, mand. De kommer ikke om sin egen hjem. Hallo, du bor her, mand. Hallo, hvorfor vækker en mand for sin egen hjem? Jamen, han er fuld. Han er lige sådan, som bor i Gærsteskade. Jamen, han bor sgu da her. Det kan I sgu da se på. I kan da ikke bare indholde mig for ingenting, mand. Nej, jeg skal lade være. Han ligger og sover i sin egen hjem. Jeg ved det sidste video, det skal være noget. Hvad er det sidste? 506. Nej, 0607, så er det lige bare. Og hele min side er nummer 07. Og du skal tænke på, at manden han bliver vækket til sit egen hjem. Og politiet forlanger fra. Nu står jeg og taler med ham, så skulle du lige lukke Jamen, jeg snakker sgu med min veninde. Nej, Manden bliver jo vækket til sit egen hjem af politiet og forlanger at få sit supernummer. Det er jo fuldstændig langt ude, det her. Det er jo fuldstændig langt ude. Det var fuldstændig langt ud af politiet, at de vil gerne have et supernummer af en mand, der bor i sit egen hjem, mens han er fuld. Han kan ikke stå på sit ben og forlanger og anholder ham, hvis han ikke siger noget. Synes danske befolkning, at det her er det fint? Synes de, at det er i orden, at politiet kommer træde ind i sit egen hjem og forlanger supernummer af folk, hvis de ligger og sover? Det kan ikke være rigtigt. Vi bor trods alt i Danmark. Vi bor trods alt i Danmark, så det her det er politik, det kan vi bo i verden. Det her er politik, manden bliver vækket i sit egen hjem. Prøv at se, han kan ikke stå på sine ben. Og det er ham, der forlanger sin supernummer, det hele af ham. Lige præcis. Vi har en god aften. Lige over. Lige måde. Kan det virkelig passe, at de sådan i behandler folk her i Horsens? Ja. Kan det Det er ikke? godt nok. Okay, tillader jeg Og det burde du også vide, for jeg har fat i dig 1000 gange. Ja, men hallo? Og det er ikke sidste gang. I ved jo godt, det er forkert, ikke? Dejl, bare kom.